En masse andre børn, hva'? Det er efter min mening en åndssvag debat. Altså selvfølgelig skal folk have lov til eller mødre have lov til at amme. Jeg synes slet ikke, man burde have debatten. Jeg skal helst tjekke, hvis jeg går ind på en café, om jeg overhovedet må være der, hvis han bliver sulten. For jeg må godt være der, hvis jeg har en plastikflaske med, han kan få mad af. Det provokerer mig meget. Kunne I ikke godt en gang imellem gøre en lille smule mere usynlig eller trække lidt tilbage, i stedet for at man skal sidde og amme foran folk, der spiser mad? Jamen det synes jeg også, vi gør. I hvert fald størstedelen. Jeg oplever ikke nogen, der sådan sidder og smækker patterne op på middagsbordet, hvis man kan sige det sådan. Altså, det oplever jeg i hvert fald ikke. Vi forventer jo ikke, at der bliver rullet røde løbere ud for os, bare fordi vi er blevet mødre. Men vi forventer stadigvæk at få lov til at være en del af samfundet, selvom vi ammer. Puster I ikke lidt selv til ilden, når der sidder 300 kvinder her og ammer midt på gaden? Jo, er det ikke provokerende? Jo, det er det. Jeg synes, det er dejligt. Det synes jeg sgu. Jamen, jeg håber bare, at folk nu indser, at det altså ikke er så frygteligt, det her.